Mine damer og herrer, kanontalentet Mads Larsen, så det sagt. Han er kommet i aarhusianske næver, og dem er der altså en vis saft i. Ja. Mads Larsen er med sin lidt akavede stiv, ups, forsøg, flot forsøg på en uppercut, med en skæv vinkel til sin modstander, tilbage i lægen. En grim, grim, grim en til kroppen. Ja. For den her, lad os lige se, nu er den. Der sidder den. Det er venstre hook. Venstre hook dybt til kroppen, og den bider over den. Det er et af de slag, der simpelthen suger alt kraft. Og I får den her. Alt kraft ud af en bokser. Først den lave, der ikke er der, og så passer der. Ja. Whack! Sådan. Og den kommer sådan med lidt forsinket effekt, kan vi se. Wow. Det gør kropslag nemlig ofte. Wow. Den flot. Altså, de står, og så sætter de sig ned et øjeblik. Her får vi den super slow motion detaljen. Nyd den. Ikke den, men... Værsgo. Og så kommer den. Venstre hoved. Perfekt arbejde, og var det timet. Mads Larsen, det var jo en knockout, der vasker sig. Ja, det må man sige. Det var over alle forventninger i hvert fald. Den kombination, er det noget, du har indøvet meget? Ja, vi har indøvet med 1-2, og så til hovedet, og så med det med højre hånd til kroppen. Ja, det var det venstre. Sådan et leverstød, er du nogensinde selv blevet ramt af sådan et? Ja, til træning, ja. Prøv at forklare, hvad det gør ved en mand. Ja, der går lige når du får slaget, der gør det ikke ondt. Så går du lige tilbage, så bider den lige et brygdel sekund efter, man. Og så lammer den kroppen, og det er svært at komme over den. I hvert fald, hvis du til tælling 10 sekunder, så når du ikke komme over den, tror jeg ikke. Hvis du gør, så sidder den op i kroppen 2-3 omgang, så den er svær at komme over. Så heller en på hovedet, end en dybt i hvert fald. Din fremtid er jo pludselig lined op til en VM-fight, måske 14. marts i Aarhus. Det er meget hurtigt. Hvordan har du det med at blive kylt så hurtigt ind i det? Ja, det ved jeg ikke. Det var lidt overraskende for mig også, at jeg skulle have det allerede nu. Men Mons Palle har set en chance for at få en titelkamp nu. Og han har tillid til mig, og så har jeg selvfølgelig også tillid til ham. Han tror, jeg kan vinde. Så jeg tog chancen, selvfølgelig. Mons Palle, der er en række unge talenter i staben. Dennis Holbæk, Frank Olsen, Mads, etc. En VM-fight til Mads Larsen, det er ikke et vågeligt eksperiment. Det er det måske nok, men Mads er jo, som du startede med at sige, et kæmpe talent. Og indtil nu, kan man sige, at hans rekordliste er fremragende. Han har kun et nederlag, som kom på en øjenskade i England, og noget, man ikke kan gardere sig for. Det ved jo Søren alt om. Men jeg har vurderet Mads til at være så god. Han er placeret på flere verdensranglister. Nogen kan ikke forstå det, men det er fordi, at mange af de hjemlige bokseskribenter ikke rigtig følger med i, hvad der foregår. Det kan man ikke bebrejde dem, fordi de har andre ting at skrive om også. Men Mads er højt rangeret, og det er han blevet, fordi mange af de forskellige forbundsmedlemmer har været her som supervisor, dommer og kampleder og har set ham. Og derfor er de rejst hjem og har sagt, at i Danmark har vi set et kæmpe talent, og han skal på ranglisten. Og det er han kommet. Og så mener jeg, at Mads er en lidt... han er lidt svær at... Men han vil faktisk helst det, han selv vil. Og det er ikke rent træningsmæssigt, ikke? Og det mener jeg, at vi er lidt uenige om det. Men i hvert tilfælde, så mener jeg, at samtidig med, at han har lidt svage hænder, som begge hænder er opereret. Så spørgsmålet er om, hvor lang en karriere Mads har. Ikke? Og der mener jeg så, at han kan lige så godt få chancen nu i en VM-kamp. Det her, den kamp, han boksede i fredags, det var en VM-kvalifikationskamp. På den måde, at den selvfølgelig kun for mig kvalificerer Mads, hvis han vinder. Og han mødte en bravende god modstander, som skulle have mødt den engelske mester, Joe Calzaghe, som er EM-udfordrer.
Men det sagde han nej til, fordi han mente, Calzaghe var for god. Så det var heldigt for mig og for Mads, at han så valgte at komme her i stedet for. All right, talentet absolut bekræftet.